Lukas Andersen, I kommer lige fra jeres morgenskate over i hallen inden kampen i aften. Hvordan var det at komme ud og få rørt sig lidt igen efter den lange bustur i går? Det var dejligt. Jeg tror, mange af drengene er trætte efter sådan en lang bustur. Så det var godt lige at få rørt på fødderne igen og lige mærke isen. Og isen over i hallen, hvordan så den ud her inden kampen? Jeg tror, i starten var den fin nok, men puppen begyndte at hoppe og danse lidt. Så jeg tror, vi skal passe lidt på det i aften i hvert fald. Igen i aften, I skal ud og møde en modstander, som i en kamp, hvor I er underdogs. Hvor ser du jeres chance i at hente et point, måske i alle tre? Der er jo ikke noget pres på os, kan man sige, så vi kan jo gå ud og spille frit. Det er dem, der har alt presset på sig, så jeg tror bare, vi kan gå ud og nyde det og spille vores hockey. Og det gjorde I også i den sidste kamp, hvor I præsterede en rigtig flot kamp. Er det noget af det samme, I skal ud og præstere her i den her mod Pilsen? Ja, det tror jeg. Jeg tror, vi skal bare ud og spille vores hockey, så tror jeg nok, det skal gå. Jamen, så vil jeg i hvert fald ønske rigtig meget held og lykke i aften, og så husk at nyde det. Tusind tak for det.